jeg tager først min badehæt på og mine briller, og så går jeg ud og svømmer. Jeg er Nadia Joy, jeg er 29 år, er åben vandsvømmer. Min mor ringede til landsholdet der og spurgte, om jeg måtte komme med. Så fik jeg lov til at komme med. Jeg var kun 12 år, tror jeg. Så man skulle være lidt ældre for at komme på landsholdet. Det gik fint. Altså, der var en landsholdstræner, der syntes, jeg var et talent. Rigtig god talent. Han skrev i min dagbog, altså svømmedagbogen, altså det største talent, de nogensinde har set. Og hvad står der? Der står, at Nadia er et af de største talenter. Jeg var sådan stolt og sådan meget stolt af det. Pakker du lige dit svømmetøj? Ja. Jeg har været i Holland og svømme Special Olympic. Det gik fint, jeg vandt guld på min fødselsdag, og jeg har vundet sølv i Athen og bronze i Athen. Kan du ikke koncentrere dig om, hvor du går? Jo. Eller hvad? Så du ikke lægger dig ned? Jo. På lige måde. Hvad er det længste, du har svømmet i åben vand? Det er 42 km ned ad Gudenåen. Kan du sige lidt om det? Altså, i åben vand, der er der ikke så mange vendinger. Og der er mere udfordringer i åben vand i en svømmehal. Hvad er det for nogle udfordringer, der fx kan være på åben vand? At der er strøm, der er bølger. Man skal pejle efter en punkt. Og det kan godt være svært, når der er store, rigtig store bølger. Man kan opleve tang. Man kan opleve fisk og brandmænd og vandmænd. Krabber. Så hvad, når vi andre går indendøre her, når det bliver november måned, hvad skal du så i gang med? Så går jeg ud og svømmer uden våddragt. Har de?